Hovedmødet har i dag haft en temadrøftelse om deltidsansættelse. Vi har ret mange deltidsansatte i Herning Kommune. Kommunaldirektør Erik Hattens, er det godt eller skidt? Vi i dag har haft en rigtig god drøftelse i hovedmødet omkring emnet, og faktisk fokuserer meget på de dilemmaer, der er i det. Vi har jo som udgangspunkt en meget fleksibel arbejdsplads allerede, men det er klart, at vi hele tiden skal søge at forbinde de dilemmaer, der kan være i at arbejds tilrettelæggelsen, og så have en attraktiv arbejdsplads for vores medarbejdere også. Der er rigtig mange dilemmaer i det, og dem har vi vendt en god og konstruktiv dialog i dag. Jamen det er jeg sådan set meget enig i. Jeg synes meget, jeg har fokus på det her med den attraktive arbejdsplads. Jeg synes, at det er vigtigt, at vi får kigget på noget mere data omkring det, og sige, hvad er egentlig årsagen til, at Herning Kommune sådan set også i forhold til vores omegnskommuner har flere deltidsbeskæftigelse. Er det udtryk for, at det er medarbejderønske, eller er det udtryk for, at der er nogle strukturer, vi skal have kigget på? Og jeg synes, det er vigtigt, at vi nu også får sådan et grundigt datagrundlag for at kunne se, hvad er årsagen til det.